Så er vi klar til at kaste os ud i opgave 2, hvor jeg har foreslået, at vi forsøger os med at tegne kun med de figurer, der er til rådighed i GeoGebra. Jeg har startet GeoGebra op herude, min tegneklar GeoGebra. Og jeg har besluttet, at jeg vil tegne en mand. Og min mand, han skal have nogle lange ben. Sådan der. Og de er jo ikke helt ens. Sådan er det med mænd. Og så skal han have en trekantet krop. Og den skal være her. Sådan der. Og så skal han have et lille nakke. Eller en lille hals. Så nu bruger jeg faktisk kun de redskaber lige nu, der er til rådighed herovre. Men nu skal han jo have et hoved. Så vil man beslutte, om det skal være et helt rundt hoved. Eller om det skal være et lidt mere ellipseformet hoved. Og det skulle have været på den anden led. Så vi gør det lige sådan her, og så prøver vi lige igen. Og så siger vi sådan, sådan, og sådan der. Det kan sjovt nok også lige 2 øjne, det var heldigt. Så skal han have nogle arme, så vi går herover igen, og de må også være dem her. Han ser lidt mærkelig ud, det vil jeg altså give jer. Og de skal nok være lidt længere, sådan. Og sådan der. Og så kan det jo være, at du bestemmer, om de må bruge pinden til at tegne mund og hår. Det er meget mærkeligt frisyr, min mand har her. Og fingre. Det kan også være, at du har besluttet en helt anden form for geotype. Men nu er det altså, de værktøjer, der ligesom er til rådighed i GeoGebra. Og se, vi kan også flytte på manden. Men så følger hans hår og hans mund ikke med, ligesom da vi tegnede før. Og vi kan også gå ind, og så kan vi ændre på farven. Vi højreklikke og egenskaber, og op i farve. Og så synes jeg lige, at han skal have sådan nogle lidt lyserøde bukser på. Og luk. Og på den måde, så kan I jo skabe et billede med de figurer. Den her tegneopgave kunne jo sagtens bruges i et forløb, hvor jeg alligevel havde om figurerne i klassen, og så kunne du bestemme, hvilke figurer der måtte bruges. Kan jo være, at ham her, han spiller fodbold, så han har lige brug for en lille bold hernede. Sådan. Igen, du kan ikke komme galt afsted, børnene kan ikke komme galt afsted. Man kan jo altid fortryde heroppe, så det er jo noget med at kaste sig ud i det. God fornøjelse.